Sally. Vi sidder her på et foodmarked midt i Luang Prabang. Og jeg har bestilt en eller anden ret med noget and, nudel og suppe. Det smager virkelig godt. Og Sally, hun har hjulpet mig med at dosere, hvor stærk den her nudelsuppe skal være, og den er perfekt. Og jeg er blevet totalt god til at spise med pinde. Jeg synes godt lide det. Jeg synes, det er hyggeligt at spise med pinden. Den er perfekt, Sally. Er den ikke det? Den er perfekt stærk til mig. Den er ikke stærk. Lidt stærk. En lille smule stærk. Sådan lidt ved papir. Mennesker. Der er helt vildt mange mennesker. Men den her ret, den er kæmpe stor. Man får meget for pengene. Jeg har givet 50.000 kip, som er tilsvarende 10 danske kroner. Den er alle pengene værd. 10 kroner for det her.